Hej, jeg hedder Lars Jacobsen. Jeg ejer Rasin Maskinfabrik. Og vi har udviklet et koncept med hydraulik på en ATV. Og nu vil jeg vise jer to muligheder. Den ene mulighed er en standalone kasse. Vi kan sætte på bagagebærer. Det kan sættes på en ATV, det kan sættes på en UTV. Det bestemmer man selv. Men stadigvæk med en fleksibel løsning for hurtigt skift af redskaber. Og vi har to knapper i toppen til at justere med. Der kan også sættes en fjernbetjening på, så du har det oppe ved styret. Så har vi lavet en anden model her, hvor det hele er bygget ind i ATV'en. Her har vi to scenarier. Vi kan vælge den ene, at vi vælger med en skærm, så vi kan få vores to knapper. De virker an på, hvad for en menu du vælger her i et display. Eller du bruger de to knapper bagpå. Den kan også laves alene, hvor vi laver det med to kontakter, der skal vippe det op og ned. Og den løsning, som I ser her, der kan I se, der er sat ekstra en udtag på bagagebæret, og samtidig med, at vi har et trepunktsophæng bagpå. De hydraulikløsninger, jeg har lavet her på ATV'en, gør det meget mere brugbart. Som I kan se i videoen, jeg har lavet hæve og sænke på plæneklipper. Vi har ridebaneplaner. Vi har næsten alt, hvad du kan tænke dig, der skal hæve og sænkes på en nem og hurtig og fleksibel måde. Og her er det først alt kun fantasien, der sætter grænser. I videoen ser I de forskellige scenarier, men det er jo efter, hvad man selv har lyst til at bruge den til. For os er det uundværligt redskab. Jamen, der er ikke de løsninger, vi ikke bruger den ATV. For os er det simpelthen uundværligt.